dag vil jeg gerne vise jer, hvordan man laver sådan en fin flower power single bracelet. Single chain bracelet. Det er mit eget kreation. Det er noget med blomst og nogle kæder imellem. En kæde og en blomst. Kæde, blomst, kæde, blomst, kæde, blomst. Det vil sige, der er 5 blomster og 5 kæder. Så ja, og i dag der vil jeg bruge farverne Clear til min basefarve. Og den lyserøde glimmer til blomsterne. Og vi skal bruge en lume. Og vi skal bruge en hook. Her. Hook. Og vi skal i dag have, at åbningen er væk fra, eller væk fra dig. Det vil sige, at den røde pil skal være væk fra dig, hvis du har en rød pil. Først skal vi lægge basen. Og da jeg sådan set har lavet kæden dobbelt, så det vil sige, at vi dobbeltbander. Selveste kun kæden. Ikke blomsterne, dem gør vi ikke noget ved. Det er kun enkelt band. Så det er 2 elastikker. 2. Og så siger vi herfra og hertil. Jeg vender lige om, så I bedre kan se det. Herfra og hertil. Vi starter nemlig med en kæde. Herfra og hertil. Og så tager vi nemlig en blomst lige med et øjeblik. Sådan der. Så I får dem til at ligge sammen. Jeg er lidt forkølet. Og så tager vi en herfra og hertil. En enkelt, ikke dobbelt eller noget. Og en fra hertil. Herfra og hertil. Herfra og hertil. Herfra og hertil. Men først lige den anden side, undskyld. Og så herfra og hertil. Sådan ser sådan ud. Sådan der. Så tager vi en kæde mere, det vil sige dobbelt elastikkerne igen. Fra den her til den her. Så det bliver sådan skråt over fra hinanden. Men så kommer det til at se lidt ud, som om man har zigzagget blomsterne. Lige nu kommer de til at ligge på, sådan, på langs, som de ligger her. Så ligger de på langs med selveste kæden. Det kommer de også til her. Og den skulle slutte der. Så tager vi en blomst mere. En enkelt en her. Og en enkelt en her. Og en enkelt en her. En her her. Her og her. Og her og her. Og så tager vi en kæde mere. Så siger vi op på 2 blomster og 3 kæder. Så siger vi, man har 2 kæder og 3 blomster. Men det jeg viser, hvordan I er, hvordan man sætter dem på. Når vi skal til at lune. Så har vi lavet kæderne. Og starten til blomsterne. Nu skal vi have blomsterne på. Ligesom når vi laver en flower power. Vi starter herfra og ned til klokken 6. Og så herfra og ud til klokken 8. Og så fra midten til 10 og til 12. Det var ikke den, det var en klærbane. Og så klokken 2. Og vi slutter på en klokken 4. Så tager vi lige den anden her. Så er det også herfra, klokken 6, 8, 10, 12, 2 og så 4, ikke? Og så skal vi lige have de der midterbands, de der, så vi lige kan lukke dem sammen, så de ikke falder af. 1, 2, 3. Det gør vi med basen, eller du kan gøre det med den farve, du laver blomsten. Det er op til dig selv. Det giver ikke rigtig nogen forskel. Du kommer ikke til at se den alligevel. Sådan der. Så starter vi med blomsterne. Vi starter på denne her. Hvis vi vender den om, så vi har åbningen mod os.
Så starter vi her. Vi går ind i de der, den bane, vi lige har lagt, det låsekab, vi lige har lagt. Så tager den, der hedder klokken 10. Så tager vi den, der hedder klokken 8. Og vi putter lige den der på igen, så vi ikke laver ballade i den. Sådan her. Så tager vi den, der hedder klokken 6. Den er meget, de er meget glatte, de her bands. Desværre, undskyld. De er meget glatte, de her clear bands. Sådan der. Nå. Den vil meget gerne drille mig i dag. Jeg ved ikke lige hvorfor. Sådan der. Og ned i og op over. Så vi har den. Sådan der. Nå, jeg kan se, den har ikke. Vi skal lige have dem alle sammen op igen. Desværre. Beklager virkelig. Jeg kan se, at den har desværre misset en enkelt en, og det skal den ikke. Det er fordi, de er så glatte, de der bands der. Jeg ved ikke lige, hvorfor de skal være så glatte i dag. De plejer da ikke at være så glatte. Nå, vi prøver igen så. Den vil bare gerne drille mig i dag. Undskyld. Jeg kan simpelthen se, at jeg har en band, der sidder her og driller. Kom nu på, så jeg kan få den over. Sådan der. Og så prøver jeg sådan at holde igen, så den ikke driller mig for meget. Okay, nu har jeg så også lavet om på det jo selvfølgelig, så nu skal vi starte forfra. Nu skal vi starte fra klokken 12 af. Det har ikke nogen betydning. Det har ikke nogen betydning. Det hedder bare at tage den øverste. Det har ikke nogen betydning. Det skal bare være den øverste, så den stadig laver den der blomsterform der. Sådan der. Prøv at se. Nu redder jeg den lige her. Inden de skulle drille mig. Den vil bare gerne drille i dag. Den må jeg drille humør. Så er det godt, jeg ikke er i dårlig humør. Sådan. Hov. Den vil ikke med. Så den sætter vi lige på igen. Sådan. Se, det havde ikke nogen betydning. Jeg kunne stadig ikke nå at få min blomsterform. Så tager vi den næste blomst, og håber vi, at vi kan få den til at følge med. Jeg holder lige her, så den ikke smutter op over, som den gjorde lige før. Det gider vi nemlig ikke. Og ind i, tag den øverste. Jeg må lige ved at gøre det der. Sådan der rundt, så jeg lige kan sørge for, at den ikke misser nogle af mine bands. Eller ikke hopper af. Det gider vi nemlig ikke. Sådan der. Så det kommer til at se sammen nu. Det er lidt svært. Der er meget lyst her, hvor jeg sidder lige nu. Så skal vi have en til en lukke en her. På den her. Undskyld. Den der. Så, ja. Sådan. Sådan. Og sådan. Tre. Og så sætter vi den på der. Så går vi ind i den. Jeg kan se, der er et hår. Gå lige væk, hår. Jeg sagde, gå væk, hår. Så. Ind og tager de to nederste. Og gerne uden at pille den der af. Min, den er glat, så den gør det nok. Måske, hvis jeg er uheldig. Så alle, begge to. Der er nemlig to. Det vi har dobbelt bandet. Sådan der, ikke? Den første. Chain. Så går vi ind og tager den her. Tag den øverste og mod sin pen, og den anden øverste her og mod den her pen. Du ser den over det øverste, så skal den lave sådan en dråbeform der. For så ved man, så har man taget den rigtige. Så går vi ind i denne her, tager den nederste, den vej og den nederste, den vej og så herover, den nederste her og den vej. Og hvis I ikke har lagt mærke til det, vender videoen på en lidt anderledes måde i dag, men det er fordi, jeg lige har fået mit nye stativ hjem, og jeg er så glad for det. Fordi nu kan jeg endelig få min video til at vende den rigtige vej. Uden det giver mig nogle problemer. Sådan her, og den nederste her. Og op. Ja. Gerne uden at falde af, tak. Går vi ind i dem alle sammen her og tager den øverste.
den her vej. Og igen, så er den øverste den her vej, så den laver den der droppeform. Så tager vi dem her over først. Laver droppeform, og ind i, jeg laver herover. Som her. Vi har den nederste kun. Der er kun en enkelt på den her, fordi det er en blomst. Sådan der. Sådan der, så har den også sådan der. Så skal vi have den, de to nederste på denne her. Op her. To nederste. Op her. Og de to nederste. Og op her. Så den kommer til at se sådan ud. Tag den lidt tættere på, så man bare kan se det, fordi mine de er en helt, den helt lyse farve. Så tager jeg en holding hook, eller en vi kan sætte den på, imens vi skal lave den næste del. Så tager vi den ellers bare af blumen. Sådan der. Så har vi den første del. Så mangler jeg kun næste del. Sådan der. Lad os lave næste del. Igen. Retningen, den skal være væk mod jer. Men den her gang, der starter vi kun med en, det vil sige, vi laver blomsten først den her gang. Så der nemlig kan komme de der fem blomster på, som jeg havde på mit andet armbånd. Selvfølgelig kan man tage en arm eller en kæde med på her. Kan man se, at jeg kun har sluttet med en kæde. Men hvis man skal have armbåndet lidt større, så kan man lige slutte med en anden kæde herover. Men det burde ikke være nødvendigt. Men det kan vi jo lige se på sammen, hvordan man også kan gøre det. Ja, og så tager vi to elastikker. Det var den første, vi puttede på til blomsten. Så tager vi to elastikker herfra. Her. Og en sådan der. Og sådan der. Så. Og næste blomst, kun en elastik. Så har vi den en herfra, og en hertil. Og dertil. Den var knækket, der klarede at jeg ikke kunne få den på. Og en dertil. En dertil. Og en hertil. Nå, jeg troede lige, den var så knækket. Tænker, hold op, hvorfor er mine bands knækket? Nå. Ja, næste kæde går herfra hertil. To styks på der. To mere. Sådan der. Og to mere. Så tager vi en blomst mere. Her en enkelt en. Og her skal der være en enkelt en. Og her. Og her. Og her. Hvis den så også gerne vil følge med. Og her. Og det er så der, jeg plejer at slutte. Hvor man så også kan sige, at jeg vil egentlig gerne have en kæde mere på, så laver man bare en kæde mere der. Ja. For det er stort set det samme. Altså, fordi nu når jeg har lagt blomsten på nu, her på de tre her, så skal vi bruge denne her til at sætte på her. Så den slutter med en kæde her. Men så kan man jo lave en ekstra kæde på her, som man har. Så den her kommer herop. Så man kan sige, så den skal nemlig ikke være der. Så man siger, at man, den her, den kommer til at slutte på en kæde også. Det skulle den nemlig ikke. Den skulle meget. Ja, det vil sige, jo, så vil det sige, så vil der komme en ekstra kæde på. Det vil sige, så vil der komme dobbelt kæde. Det vil sige, så vil den her være dobbelt så lang her. Men i dag, så laver vi den altså uden. Jeg kan altid vise den på en anden video, hvordan man laver den med en ekstra en på. Men lad os starte med blomsterne. Det var herfra hertil, fra klokken 6. Og ned til klokken 8. Klokken 10. Klokken 12. Klokken
2 og klokken 4. Og vi har stadig åbningen væk mod os. Nu gør jeg det sådan for siden, fordi det er lidt nemmere. Ellers så kommer den. Så jeg vil sige, så ser I kun noget af den. Derfor jeg gør det fra siden. Og siger fra klokken 6 til klokken 8. Klokken 10. Klokken 12. 2 og 4. Og så skubber vi ned, så vi lige kan få sat det der endekær på bagefter. Og igen klokken 6. Klokken 8. Klokken 10. Klokken 12. Klokken 2. Og klokken 4. Og så skal vi lige lægge de der ende nogen på. Jeg har lige fået hår i øjet. Undskyld. Sådan der. Og igen. Nå, ikke to. 1, 2, 3. Trækker ud og sætter på. Og det også på den sidste blomst. 1, 2, 3. Og så tager vi så denne her, som I kan se, den laver den der bue der selv. Den skal altså vende opad, sådan, så den vender med buen, så den er på vej til at skal gå op over. Så man sætter den på der. Så den kommer til at sidde med buen opad, sådan opad, som I kan se, ikke? Så. Og så vender I den mod jer, når I skal hugge. Så går I ind, og tager den øverste af de to nederste. Hvad nu? Basebands. Nej, I skal lave blomsten først. Undskyld, blomsten. Ind i, og over til sin pind. Til klokken 10. Klokken 6. Nej, vent lidt. Den skal først på, når blomsten er lavet. Sådan der. Og så kan man lige sætte den på. Igen her. Så hurtigt nemt var det. Den skal først på der, ja. Ja. Sådan der. Så I får den der blomsterform igen. Hvis I ind i midten, så er den øverste. Ind i midten, så er den øverste. Ind i midten, så er den øverste. Så I har alle blomsternes 6 kanter oppe. Og det gør I ved alle blomsterne. Ind i midten. Skubber du op den der ende en ud. Eller skubber den der lås en på. Ud og tager den øverste og op. Øverste og op. Den øverste og op. Hvor irriterende, den skal drille sådan. Det vil bare gerne drille mig i dag. Og den inderste. Eller øverste, ikke inderste. Øverste og op. Og der ind og øverste og op. Giv nu slip. Ej, hvor den irriterende i dag. Og det er ikke engang, fordi jeg har brugt den anden hook, fordi den er fuldstændig manset bare en anden farve. Sådan der. Jeg tror altså, det er rigtigt nok det, jeg gjorde første gang. Den her, den skal på. Undskyld. Jeg er lidt forvirret lige nu. Fordi den her lille netop, den her kreation, er faktisk rigtig, rigtig, rigtig lang tid siden, jeg har lavet den. Men jeg lovede jo at komme med nogen, der også var min egen. Den har faktisk glemt en. Ej, hvor er den dum. Den vil ikke lege med mig. Så. Og så på der igen. Undskyld. Jeg laver fejl hele tiden. Sådan ind der, tager den øverste,
af de nederste. Sådan der. Og på sin pind, så den kan lave den der dråbe der, ikke? Og igen ind, tager den nederste. Der er jo rigtig mange bands, fordi du lige har sat den der på. Den nederste. Og samme herover den nederste. Og igen den nederste. Og hertil. Hvor den irriterende, den driller mig. Den driller. Og så inderste og tage de to nederste. Sådan der. Skide være, om den der lige springer af der. Så længe den sad, så længe de, man kan se, de holder sammen. Jeg skal nok lige sætte den på plads igen. Så det er altså ret nemt, man lige kan sætte den på plads igen. Sådan der. Så. Og den inderste. Eller den ind her. Og de to nederste. Og den her, der hedder den. Den øverste. Af de nederste to. Og ind i at tage den nederste. Så kan man lige skubbe lidt til dem, så den kan få den der dråbeform rigtigt. Og ind i at tage den nederste. Og ind i at tage den. Hvorfor skal den drille mig? Ja. Gør vi det sørger bare på en anden måde, så jeg kan få min. Inden det gør, inden jeg bliver, inden jeg hisser mig op. Det går ikke. Så. Det kan også være, det er bare mig, der har valgt nogle dumme bands i dag. Men man kan lave dem med alle de farver, man gerne har lyst til. Man kan også lave blomsterne sådan, så de bliver regnbuefarvede. Eller sådan at sige, den ene har en farve, så en anden blomst en anden farve. Det er op til en selv, hvad man selv synes. Og ind i og nederste. Sådan der. Og ind i. Tag den øverste af de nederste. Over på sin pind. Så den laver den der dråbeform. Den lavede ikke så meget dråbeform, men det gjorde den der, ved at man lige skubber til den. Inderste. Den nederste hedder det. Ind i og nederste. Op til den pind der, og det gør vi også lige herover, så vi ender på den der hjørnepind der. Sådan der. Sådan der. Så tager man lige en single. En. Går ind i den hjørnepind der, hvor vi sluttede. Sætter den på din hook, eller din krog. Trækker den op, uden at tage nogle af de andre bands med. Og så tager du ellers bare en C-clip. Så ser vi, hvor den er i en kasse, hvor den ligger i. En C-clip. Sådan der. Og undskyld. Sætter på de to af dem. Sådan der. Og så kan du ellers bare hive blomsten af. Og, eller armbåndet af, hedder det. Lige hjælpe med den anden hånd. Den ikke rigtig vil hjælpe. Sådan der. Så. Man har C-klippen hernede. Så den ser sådan ud. Og så kan man lige sige whoopty-whoopty hernede, hvor der er den her ende en i forvejen. Lige stræk den ud med fingeren, hvis man ikke rigtig kan få fat i den med klippen. Sådan der. Og så se, så slutter den igen en kæde. Blomst, kæde, blomst, kæde, blomst, kæde, blomst, kæde, blomst. Så der er fem blomster og fem kæder. Og sådan ser den så ud. Tak fordi I så med. Hej hej!